Halløj! Til jer, som simpelthen ikke vidste, så har jeg simpelthen lige udgivet 1U merchandise sammen med Alexander. Til jer, som ikke kender serien 1U, så ja, så har I levet under en sten. Ja, okay, det kunne man da godt sige lidt pænere. Jeg har i hvert fald lige lagt en helt ny episode af 1U op på kanal, hvor jeg simpelthen lærer at lave tail whip på en uge. Eller, jeg forsøger i hvert fald. Hop ind og se videoen, hvis I ikke har set den endnu. I hvert fald så har vi lige launchet 1U merchandise, og man kan tjekke det ud på linket lige nede i beskrivelsen. Hashtag reklame for mig selv. Skynd jer ind og gå amok i hvert fald. Det kunne være sindssygt fedt, og lad os så komme i gang med den her video her. Allesammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I dag så sidder vi ikke inde på Prank Wars endnu. Jeg har altså fået at vide på min forrige stream, eller ikke min forrige stream, fordi vi streamede jo også i søndags, hvor vi lavede alt muligt fedt. Hvad hedder det? Jeg fik simpelthen at vide på min stream i lørdags, at jeg var blevet pranket af Mr. Spyplant i min base. Og der var nogen, der skrev, at jeg var blevet pranket med 900 træer eller sådan noget. Og jeg blev ved med at sige til mig selv, at prøv at høre, han har simpelthen ikke plantet 900 træer i min base. Det tror jeg simpelthen ikke på. Så jeg er lidt i tvivl omkring, om der er 900 træer i min base, eller om I har pranket mig som seer. Altså om I skrev på min stream, at det var en prank, og det i virkeligheden var måske jeg, der prankede mig. Altså sådan en double prank, I don't know. Men det må vi altså logge ind og se her nu. Hvad hedder det? Inden vi lige starter på den her video her, så kommer dagens subscriber som altid lige op på skærmen her. Hvis man gør selv på ting sig at blive dagens subscriber, skal man bare skynde sig ned og abonnere. Og imens jeg er dernede, så smid gerne lige et kæmpe like. Det kunne være super fedt. Og lad os så hoppe ind på Prank Wars sæson 2 serveren og se hvad der foregår her. Nu connecter vi simpelthen til serveren, og fordi det er moddet med cirka 200 mods eller sådan noget, så tager det måske en lille smule lidt tid. Eller en lille smule lidt tid, det kan man ikke sige. Men det tager måske lidt tid i forhold til normal Minecraft, og det er derfor at den loader og den logger ind. Og det, altså den skal lige load 210 mods eller sådan noget, ikke? Nu kommer vi ind. Jeg kan mærke det. Jeg kan mærke, at vi er på vej ind. Okay, lad os prøve at se, om der er noget lige her, hvor vi spawner. Jeg håber virkelig ikke, der er 900 træer. Okay, vi er hernede. Vi skal lige logge ind. Jeg kan også se masser af spyplanter online. Hej. Vi prøver lige at opføre os helt normalt. Og så må vi lige se. Hov, hvad sker der her? Vent. Roots? Hvad? Hvorfor er der roots hernede? Men hvad? Hvorfor? Hey. Vent. What? Nej. Nej, nej, nej. Vent, der er rødder. Betyder det så, at der rent faktisk er træet op? Han skrev noget. Han er nok AFK, så. Okay, nej, det er han ikke, fordi det plejer jeg at stå her til. Okay, jeg er super fedt videre. Og hvorfor har jeg ikke nogen sounds på? Blocks og sådan der. Okay, nice. Jeg ved ikke lige, hvad der er foregået her. Men det planter jeg lige hurtigt igen, det her træ her. Kan vi lige sætte det her træ? Har vi ikke noget... Vent, hvad er det for noget træ, det her? Det er noget dark oak. Har jeg slet ikke noget dark oak? Det kan godt være, jeg ikke har det. Ah, men altså, det er jo... Men jeg tror, jeg har noget her. Ja, det har jeg også. Okay, perfekt. Nej. Jeg smutter simpelthen ovenpå nu. Og så må vi se, om vi simpelthen er blevet pranket med 900 træer. Jeg håber det inderligt ikke. Ej. Det er jo kæmpe træer, det her. Min vindmølle er stoppet. Nej. Ej, hvad står der? Okay. Der har bare været en... Altså, der skal være en god forklaring til det her. Klimaaktivisten Gertrud her. Okay. Jeg kom forbi din base og så, at der næsten ingen skov var, hvilket er super ærgerligt, da det er lige, hvad miljøet har brug for. Så jeg satte mig for at lave op på det, og har plantet 900 træer i din base. Det var så lidt spy. Okay, jeg troede legit, det var en joke fra jeres side af. Jeg troede, I prankede mig på min stream, men det er seriøst rigtigt, det her. Det er seriøst rigtigt. Og hvad er det her? Er det ildfluer? Firefly? Men kan man spise dem? Hallo? Nej, det kan man ikke. Nå, vent, det kan være, det er lys. Okay, det er faktisk meget cool, så vi har fået en masse ildfluer. Hvordan skal vi lige fjerne alle de her træer her, når de er så kæmpe store, og når der er 900 af dem? Mener han det? Men der er også stadig... Vi skal lige have fjernet alle saplingsene først, og der er seriøst rødder dernede, og jeg aner ikke... Ej, det er løgn. Alt... Oh my god, hvorfor har han gjort det her? Altså... Det er jo virkelig... Altså, jeg skal nok bruge en time på det her op. Jeg troede sådan lidt... Jeg tænkte sådan lidt på streamen, da jeg hørte det første gang, at okay, hvis det bare er træer, så, og hvis der er 900 af dem, så tager det måske en halv time, måske en time at rydde op. Men når det legit er sådan nogle her kæmpe Twilight-træer... Hey... Oh my god, så er det bare ked af det smiley. Åh, mand. Nej. Okay, well, når det er sådan nogle kæmpe træer her, så bliver det jo noget... Altså, så kommer det jo til at tage mange timer, det her. Men altså, okay, jeg starter med lige... Hvad så? Det er bare min base. Øv. Oh my god, mand. Nej, det er ikke godt. Jeg græder. What? Hvorfor er der så mange saplings her? Hvad har han lige lavet? Har han kedet sig ikke meget? Hej med dig, zombie. Okay.
chok, mand. Jeps. Tja, ses om 54 timer. Det, ja, sådan der. Det passer nok meget godt. Ja, vi skal i hvert fald i gang med at rydde lidt op her. Så, hov. Legit, jeg troede lige, jeg kunne instant minde. Hvorfor kunne jeg ikke ind... Okay, det kan jeg ikke. Hvad hedder det? Det er jo lige det, vi gør. Jeg tænker sådan lidt. Hvis jeg nu har en efficiency... Nå nej, vent. Jeg har kun efficiency 2 på den her. Kan jeg ikke instant mine det her, hvis jeg... Vent. Jeg har en idé. Fordi der var nemlig nogen, der skrev kommentar på min sidste video. Jeg fandt også lige dem her. Med at jeg kunne lave sindssygt gode tools i den her. Og jeg ved ikke helt, hvordan man skal lave det. Fordi er det ikke noget med, at det hedder cobalt? Er det cobalt, vi skal lave? Nej, det er måske ikke så godt. Jeg ved ikke lige. Er det cobalt, der er godt? Liquid XP, det er ikke cobalt, nej. Det kan det ikke være, det tror jeg ikke. Eller hvad? Hvad hvis vi laver en, hvor er den? Der, sådan en her. Molten cobalt, er cobalt godt? Jeg ved ikke helt om cobalt det er godt. Eller hvad det er. Hvordan laver vi det her cobalt her? Det kan man jo ikke lave. Så skal vi lave, nej, det giver ikke nogen mening. Okay, det er nok ikke cobalt. Måske var det obsidian. Fordi jeg fandt nemlig, der var nogen, der sagde, at det her, det var langt bedre pickaxe, end jeg i forvejen havde. Den her pickaxe, den er mega god. Så, hvad skriver han nu? Sorry man, var også lidt i tvivl om, det var over stregen, det kommer jo til at tage lang tid. Nej, det er jo helt okay. Det er Prank Wars. Ja, ej, nu, han skal ikke have det dårligt over det, det skal han ikke. Det er en prank, og det er en prank server, så intet der. Overhovedet ikke. jeg er overhovedet ikke sur, overhovedet ikke. Vi skal bare lige i gang med at fjerne det. Men allerførst så tænker jeg, at vi skal have lavet bedre tools. Og hvordan er det lige præcis, man laver en obsidian pickaxe? Nej, vi skal ikke bruge en pickaxe, vi skal bruge en økse. Eller en hammer. Vi må lige lege lidt med det her. Jeg ved ikke helt, hvordan vi får. Vi skal jo bare have molten obsidian, det kan vi sagtens få. Det er bare at smide obsidian ind i den der. Så hvor meget obsidian har vi? Det kan vi lige starte med at se. Vi har ikke så meget, vi har faktisk absolut ingenting. Så vi smider lige det her op i vores smeltery. Her. Hvor meget har vi tilbage af alt det her dark steel? Nå, okay. Det er i hvert fald i gang med at nedbryde her, som I kan se heroppe. Bam! Mega nice. Den skal vi ikke have. Jeg ved faktisk ikke, hvordan laver man en... nu skal jeg lige se, hvad er det den her, den hedder? Den hedder ingot cast. Hvad hvis vi skal lave en pickaxe head cast? Ja, hvordan laver man den? Så skal man smide en... vi skal smide sådan en ned i en cast. Men hvordan laver vi sådan en uden en cast? Hvordan? Hov, vi kan også have sådan en her claycast. Hvordan laver vi en claycast? Der skal vi også smide sådan en ned i. Jamen, hvad er det her så? Casting? Nej, vent, det ved jeg godt, hvordan man laver. Hvis jeg skal lave sådan en cast her, consumes cast, jamen det er jo klart. Men hvis jeg skal lave sådan en cast der, så bliver jeg nødt til at smide et pickaxe hoved ned i først. Men hvad for en, hvordan laver vi? Det giver jo ikke nogen mening. Hvordan laver vi et pickaxe hoved uden at... Og hvad hvis vi kan lave... Vent, hvad er det her? Hack pattern? Vent. Hvordan laver vi sådan en pattern? Hvordan gør vi det? Det kan man kun finde, tror jeg. Nej, det skal vi heller ikke. Der må der være en måde at få det her på. Hvad hvis vi... energetic? Er der ikke noget wooden noget? Hvad hvis vi bare kan crafte? Vi kan craft bronze måske. Nej, det kan vi heller ikke. Vi skal legit bruge det der. Det giver bare ikke nogen mening. Altså, overhovedet. Er det her en wooden? Nej, det er heller ikke. Er der ikke en wooden copper? Der må der være noget wooden. Det her, det må være dark pickaxe head sold fake iron. What? Wooden! Hey! Hvorfor kan jeg ikke craft det? Smelting. Casting. Altså, det giver ikke nogen mening. Jeg skal have sådan en her. Men hvordan får jeg sådan en uden et pickaxe hoved? Skal jeg så finde sådan et? Eller hvordan? Wooden pickaxe. Nå, det er bare en normal pickaxe. Okay, man kan også lave en stone en. Men det kræver alt sammen, at man... det må da næsten være et pattern, man skal bruge. Det må da være sådan en, og det kan man kun finde eller... Prøv her, jeg bliver simpelthen nødt til at google det her. Jeg aner ikke, hvordan jeg gør. Så vi prøver lige hurtigt at google det, og så vender jeg tilbage lige snart, jeg har gjort det. Men så Spyplan, han er simpelthen lige lukket af, kan jeg se. Og han har skrevet, nå, jeg smutter for i dag, held og lykke og alt det. Jeg håber lidt, at han har det dårligt over sin prank, for det skal han overhovedet ikke have. Så I må gerne lige gå ind og skrive på nogle af hans videoer, at han ikke skal have det dårligt over sin pranks. Fordi han skal ikke have det dårligt over en prank. Jeg har jo også lavet pranks, hvor man måske tænker det lidt overstregen, men fordi det er en prank server, så må vi altså godt lave sådan nogle pranks. Men jeg har simpelthen fundet ud af, hvordan jeg skal lave det. Og det jeg skal bruge, det er at jeg skal bruge, kan man søge på Tinker's Construct? Det kan man ikke. Okay, jeg ved i hvert fald at jeg skal have en part builder. Sådan en her, tror jeg. Ja, den skal jeg have. Og jeg skal bruge et pattern allerførst, og det laver jeg sådan her. Så jeg skal lige hurtigt allerførst have nogle pinde, og så skal vi have,
Har jeg ikke noget wood? Nå jo, vi har det her. Nej, jeg har det på mig, ikke? Nej, hvor er mit wood? Har jeg... Hvad? Hvor er smidt wood? Nej! Hallo? Hvor? Nå, der var det. Okay, sådan der. Det tager vi. Og så kan vi lave allerførst et pattern. Jeg tror, vi skal bruge... Nej, vi får 4 per gang. Ja, det bruger vi. Og så laver vi sådan en her. En part builder. Nice. Og vi skal også have en... Nu skal jeg lige tænke mig om... Vi skal bruge alt muligt her. En... hvad hvis vi bruger en craft... Nu søger jeg lige på crafting. Sådan en her, tror jeg. Skal vi ikke bruge sådan en? Kan det passe? Det tror jeg, vi skal have. Lad os lige starte med at craft sådan en der. Og så en crafting station. Og så er det vist noget med, hvis vi smider sådan en her ovenpå. Ja, så får vi en tool station. Og vi skal bruge en ting mere. Men det har jeg glemt nu. Så vi kan lige starte med at lige placere de her to. Og så finde ud af, hvad vi kan bruge dem til. Lad os se. Den her. Der smider man patterns ind først. Næh, vent. Er det ikke noget med, at man kan smide en kiste under den her? Og så kan man få... Nej, det er måske blevet lavet om. I don't know. Nå, det her. Wow. Okay, nøjeren. Ja, der skal vi bruge... Nå, vent, det giver mening. Så der kan vi smide de forskellige ting sammen. Okay, så allerførst, der tænker jeg, at vi skal have... Nej, vi mangler en station. Vi mangler... Vent lige lidt. Kan man ikke søge på Tinker's Construct, og så, så finde items på den måde? Ellers så kan man ikke. Hvad hvis vi søger på bare sådan her Tinker's? Nej, det kan man ikke. Tinker's på den her måde måske? Nej, Tinker's. Nu skal jeg lige finde ud af... Okay, hvis vi starter med at lave pickaxe hit, og vi så går herind... Nej, det er ikke sådan... Hvordan i alverden er det nu lige, vi gør det her? Ja, hvis vi går ind og laver... Nej, jeg kan simpelthen ikke huske det. Det må næsten være... Hvor er den der wooden en? Vent, vi skal lige finde wooden... Kan vi finde den? Hvor var det? Det var den der, ikke? Wooden pickaxe hit. Her? Nej, det er ikke den. Hvor er den så hen? Vent. Hallo? Vi skal lige finde wooden. Jeg kan ikke finde den. Cover, bronze. Konstant. Altså, fordi det er jo heller ikke den her. Det er jo ikke... Det er wooden og stone. Det... Nå. Ved I hvad? Jeg prøver lige hurtigt at gå på Google igen. 2 sekunder. Det er simpelthen et stencil table, vi skal have. Lad os lige prøve at søge på det. Stencil table. Sådan der. Okay, nå, men det kan vi jo sådan set godt bare bygge. Boom. Easy. Godt så. Så har vi stencil table. Stencil table. Godt. Vi har en part builder, tool station og en stencil table. Og hvis vi lige laver et pattern... Hov, med 2 T'er, tror jeg. Ja. Pattern chest. Er det den her? Ja, det er den, jeg vil lave. Vi skal lige hurtigt have en kiste. Lad os lige få craftet en kiste. Fordi så kan vi lave, nemlig lave sådan en, som er rigtig god. Hvis vi stiller den bag ved part builderen heromme. Så, nej, vi kan bare stille den her ved siden af. Sådan der. Og vi så lige gør sådan her. Bum. Fordi så har man simpelthen... Hov, har vi legit kun... Ej, der er der ikke meget plads i den. Hvorfor holds either patterns or casts? Seriøst, er der ikke mere plads i sådan en? Der var mere plads i den tutorial, jeg så. Nå, det kan godt være, at de har lavet lidt om på det. Men det er da godt nok en dårlig kiste, så der kun er plads til et pattern i den. Nå, whatever. Fordi partbuilderen, den er også lavet om, kan jeg se. Okay, så vi går ind i den her. Og så tager vi lige og laver nogle stykker af dem her. Har vi flere pinde? Ja, det har vi. Sådan her. Der. Og så smider vi dem ind i den her. Der. Og så kan vi sige, jeg vil gerne have et pickaxe head pattern. Den vil vi have, og vi vil have en... Den her, tror jeg. Er det ikke den, vi gerne vil have også? Den der. Ja. En binding pattern. Og vi vil have en... Hvad er det her? Tool rod pattern. Er det ikke den? Jo, vi skal have en tool rod pattern. Sådan der, nu har vi de tre. Og så kan vi gå ind i part builderen, smæk den der ind, smæk den der ind, og få en wooden pickaxe head. Vi kan smæk den der ind og få en wooden binding, og vi kan smæk den der ind og få en wooden tool rod. Og dem kan vi så smide over i... Nu skal jeg lige se, har vi gold? Kan vi bruge det her? Jeg ved ikke, om man kan bruge det, eller om det skal være ores. Lad os lige prøve at se. Det kan selvfølgelig også være, at vi allerede har noget deroppe. Ja, vi har stadigvæk lidt gold. Okay, og det ligger i bunden. Perfekt. Så smider vi den her ned i der, og så trykker vi der, og så... Jeg tror, det virker. Jeg tror simpelthen, det virker, drenge og piger. Lad os prøve at se. Nu får vi en... den gik i stykker. Men vi har fået en pickaxe head cast, og den anden der, den gik i stykker. Det var nok, fordi det var 3. Lad os lige prøve at gøre det igen. Brugte vi 2 på det? Kan vi smide det her ind? Jeg tror, det virker. Jeg tror, vi får gold af det. Det er jeg ret sikker på. Det ser sådan ud, ikke? Jo, det virker. Okay, så det kan vi simpelthen gøre. Og så kan vi få de her patterns. Og har vi obsidian her i? Det har vi. Så der kan vi simpelthen lave obsidian tools. Lad os lige se. Obsidian
obsidian pickaxe. Nå nej, det er jo en økse, vi gerne vil have. Lad os lige se en... Kan vi lave en økse? Hvor er den henne? Lumber axe. Er det bedre end... Hvad er det? Har vi ikke... Der er også Nekama, hatchet, shovel. Okay, nøjeren. Kan man ikke bare lave en økse? Vi starter lige med at lave en pickaxe. Bare lige fordi, så har vi ligesom lært det. Jeg ved godt, jeg har en i forvejen, men jeg vil gerne lige hurtigt lære, hvordan man gør. Nej, det er jo egentlig dumt, er det ikke? Er det ikke dumt? Hvorfor laver vi ikke bare en lumber axe? Hvad står der her? Mining level, cobalt, mining speed. Ja, attack. Okay, mining speed 2,47. Det er jo bare, det er jo fint. Kan vi ikke bare lave sådan en lumber axe? Hvordan laver vi det? Lumber axe. Men så skal vi have et lumber axe head. Hammerhead. Obsidian. Wow. Okay. Der er alt muligt mærkeligt her. Axe head. Kan det være den? Nej, det er heller ikke den. Det er den her. Broad axe. Ja, så kan vi lave sådan en obsidian. Okay. Så vi skal have en broad axe pattern. Broad axe pattern. Nå, jamen, det skal vi ned og lave. Vent, vi kan lige starte med at sætte den her gang. Kan vi ikke det? Hvorfor? Nå, sådan der. Boom. Den sætter vi lige i gang. For den er jeg ret sikker på, at vi også skal bruge. Og så går vi herned, og så... der er sådan en tool rod pattern. Nå, den er her. Nå, den havde jeg glemt. Okay. Det ved jeg ikke lige, hvorfor... Nå, ja, det giver mening. Okay. Vi går ind i den her nu. Og så gør vi sådan her. Og så vil vi have en... er det den her? Broad axe. Yes. Der. Og så går vi ind i den her. Og trykker der. Og sætter den der op. Hov, material value, one wood, nej hvad? Den koster meget at lave. Sådan der. Men vi kan ikke lave noget af det, eller hvad? What? Vent, måske skal vi smide det herned. Hov, hvorfor? Okay, ja, sådan der. Nå, det giver mening. Så har vi fået den. Okay, det er fint. Så vi har en, ja, den skal vi så op og have lavet om til, væk med dig, ind med dig, højre klik, så får vi sådan en her. Hvad har vi nu? Vi har det her. Vi skal også lige have en tool rod dernede i. Lad os lige se, den færdig. Boom. Tool rod, guld. Og så har vi de ting, vi skal bruge. Okay, så det, vi skal bruge til det, vi gerne vil lave, det er simpelthen binding og en... Nej, den har vi her. Der. Sådan der. Den smider vi derop. Og der. Sådan der. Godt. Så er der ved styr på det hele. Det er det her, vi skal lave. Og der smider vi den her i først. Kan man godt bare lave... hvis vi gerne vil lave obsidian, er det så bare alt sammen ud af obsidian, vi skal have inde i sådan et binding table? Det tror jeg nok, det er. Hvis vi smider den der i allerførst, og vi så lige trykker på obsidian, og så højreklikker. Det virker. Det virker, gutter. Okay, det er godt det her. Er den snart færdig? Der, så er den færdig. Godt. Så vi har sådan en der nu. Så smider vi væk med dig. Den har vi nu. Så er det en binding cast der, og højreklik. Godt, så får vi den. Okay, hvor meget obsidian har den brugt på det? Okay, det er fint, det er fint. Intet problem. Der, det var en hel blok. Og så mangler vi den sidste, den her. Så vi gør sådan der. Og højreklikker. Okay, og så kan vi simpelthen gå ned og binde dem her sammen. I vores binding table, er jeg ret sikker på. Jeg ved ikke helt, om det bare er så nemt at lave det. Men det tror jeg lidt, det er. Så vi har simpelthen vores egen tools. Hvorfor tager det så lang tid? Det tager lang tid. Hvorfor tager det så lang tid? Okay, nøjeren. Jeg smider lige alt det her herind, fordi vi har alt muligt ravelse på os lige nu. Så væk med det. Nej, det skal vi nok bruge det der. Det beholder jeg lige. Og den der, den behøver vi heller ikke have. Godt. Så alt det her, det skal vi simpelthen bruge. Hvor langt er den? Den er lige færdig lige om lidt. Og så kan vi simpelthen løbe ned. Jeg glæder mig til at se, om det her det virker her. Det håber jeg virkelig, det gør. Sådan der. Godt. Okay. Og så løber vi herned og ned i vores... har vi et binding table? Vent, det kan godt være, det ikke er det, det hedder. Men et binding? Nå nej, det hedder ikke et binding table. Oh my god, jeg er dum. Det må være tool station her. Er det ikke det? Eller er det den her? Part builder? Nej, mangler jeg noget? Vent, det ved jeg ikke, om jeg gør. Hvad hvis jeg bare smider det her ind? Hvad sker der, hvis jeg bare smider det her ind? Nej, det er ikke sådan, man gør. Vent, det skal jeg lige google mig frem til, hvordan det her det fungerer. Vent, jeg har lige fundet ud af det. Det gik godt nok hurtigt. Okay, det er jo bare at trykke ud på alle dem her. Så jeg smider... det er ikke sådan en, vi vil lave. Det er... vent, hvor er den, vi vil lave? Vent, er det ikke den her? Hatchet? Nej, det er ikke en hatchet. Det er sådan en broad... Det kan godt være, man ikke kan lave den her inde i. Vi kan kun lave en hatchet. Okay, men skal vi så lave et advanced tool station, eller hvad? Vent, hvad er det her? Tool station, repair and modify. Nej, det skal vi heller ikke. Hvad hvis vi laver... Hvis vi lige søger på tool station. Det kan godt være, at vi skal have en advanced en. Nej. Det er nok heller ikke det. Jeg skal lige finde ud af, hvordan vi laver den her, fordi vi kan ikke lave
en broad axe, åbenbart. Så det skal jeg lige finde ud af. Okay, alle sammen. Jeg har lige fundet ud af, hvordan vi skal gøre. Vi skal søge på tool, forge. Og jeg aner ikke, om det her det er svært at lave, eller hvad det er. Okay, electrical steel. Åh, nej, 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 nej. Det er ikke godt, det her. Vent. Nå, vent. Vi kan lave mange forskellige, jo. Hvad hvis vi bare laver en ud af block of iron? Åh, okay. Seared bricks. Det kan jeg jo godt finde ud af at lave, kan jeg ikke det? Jo, jo. Tror jeg. Ja, det... hvordan nu man laver seared bricks? Jeg kan... Nej, jeg kan ikke huske det. Hvordan i alverden er det nu, man laver det? Vi skal i hvert fald have det her. Og jeg ved ikke helt, hvordan... Det kan være, vi har noget. Vent lidt. Jeg ved, jeg har brugt det til noget andet, nemlig. Men jeg ved ikke, om vi har noget seared bricks. Ej, det skulle ligge herinde, så tror jeg. Ellers så ligger det herinde. Nej, det gør det heller ikke. Jamen, ja, vi skal lige finde ud af, hvordan vi laver det. Seared bricks. Det er den her, vi skal bruge, og der smider vi grout ind i en... Ja, okay, så det er sand, gravel og clay, og det har vi her. Gravel, clay, sand, og vi har ikke noget gravel. Åh, nej, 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 nej. Hvad er herinde? Please se, vi har gravel. Har vi slet ikke noget gravel? Har vi brugt det hele for sidst? Ah, vi har brugt alt vores gravel! Vi skal op og hente noget gravel. Og derudover, så skal vi altså heller ikke have, hvad hedder det, normale, hvad hedder det, tool rod og binding cast. Vi skal vist have noget, der hedder rough rod og en binding cast, der også er rough. Hvor har vi gravel hen? Har vi ikke noget gravel eller andet sted? Lad os lige finde noget gravel meget hurtigt. Jeg har fundet noget gravel. Nu tager vi simpelthen tilbage. Og så skal vi altså have lavet sådan en lumber axe. Fordi at det er altså den, som der... jeg har nemlig også googlet mig lidt til, hvad den kan. Hvad hedder det? Den skulle være mega god til at choppe sådan nogle træer herned. Fordi det er vist noget med, at den miner et helt træ ad gangen. Og hvis ikke den miner et helt træ ad gangen, så miner den i hvert fald 3x3x3 område. Hvilket også er mega godt. Så nu skal vi have nogle af dem her. Her kan vi lave, bum, det var kun 8, vent lidt. Kan vi lige gøre sådan her måske, bum, nice. Sådan der, så har vi masser af det, og det smider jeg simpelthen ind. Halvdelen smider vi ind der, halvdelen smider vi ind der. Vent, hvorfor, sådan der, godt nok. Så har vi masser af grout, og så gør vi sådan her. Og ja, vi venter lige på, at det er færdigt. Sådan der, drenge og piger. Endelig har jeg simpelthen fået skaffet materialer til at lave en tool forge. Og den kan vi så placere. Den smider ovenover vores toolstation. Og med den, der kan vi simpelthen lave de her forskellige ting. Og hvor er den her? Den er der. Okay, så vi skal have... Nå ja, det er rigtigt. Vi skal også bruge en, hvad er det, den hedder? En large plate. Kan vi lige gå herhen og se på det? Ja, og så tror jeg, vi skal bruge en obsidian large plate. Og vi skal have en large plate cast allerførst. Hvordan i alverden laver vi den? Large plate cast. Okay. Så når vi skal bruge en large plate først, hvordan laver vi en large plate pattern? Ah, perfekt. Vent, så skal vi ind i, når jeg er herind, og smide den der ind der. Nej, det er ikke den. Det er den forkerte. Vi skal ind i den her. Nej, heller ikke den. Den her. Boom. Så smider vi den her ind, og så skal vi have en large plate. Ja, den her. Og så smider vi den lige hurtigt op her, og så håber jeg lidt, at vi har mere guld heroppe. Nu må vi lige hurtigt prøve at se, hvor meget guld har vi her. Vi har, ja, der er masser der. Vi smider... Nej, nej, det skal vi ikke. Vi skal ikke det her endnu. Det er helt forkert. Vi skal lige ned først, og så skal vi ind i part builder. Smække den her ind der. Smække det der ind der. Og jeg ved ikke, hvor meget... Åh, vi skal have mere. Vent lidt. Hvor meget skal vi have? Og vi skal have meget lige pludselig. Vi skal have mere træ. Hvor får jeg mere træ henne? Her. Der var mere træ. Bum. Så smider vi det ind i... Er det her? Ja, det var der. Bum. Der. Åh, jeg kom til at lave 4. Ej, det gjorde jeg ikke. Ej, okay. Nå, den der, den tager vi lige med. Nå, nu har vi 4 af dem her. Men det er... Ja, whatever. Altså, det er der ikke noget at gøre ved. Så smider jeg den i der. Og vi har guldet. Ja. Og så bum. Godt. Og så smider jeg altså bare lige hurtigt det der ud. Fordi jeg gider simpelthen ikke have flere. Okay, åh, mega godt, så har vi lavet den, og så skal vi smække obsidian ned i den. Okay, tænk engang, vi allerede har det nu. Vent, så skal vi næsten ikke have mere. Jo, vent, vi mangler lige nogle forskellige ting. Det er rigtigt, vi mangler lige nogle ting. Og der er det, hvad sker der her? Skal vi have mere i? Vi har ikke mere obsidian. Ej. Vent, vi skal ned og skaffe noget obsidian. 2 sekunder. Vi er i gang med at lave noget mere obsidian nu. Og i mellemtiden, så tænker jeg, at vi lige hurtigt kan lave en hvad er det nu, den hedder? Ej, lad os lige gå herind allerførst. Nej, ikke der. Hvor er den her? Det er den her. Godt. Og så smider vi lige hurtigt den her ind, fordi jeg ved, at vi skal bruge en... Er det den her? Tufts tool. Yes, den skal vi bruge. Og vi skal bruge en tough binding. Sådan der. Godt. Og inde i det her, så kan vi så lave sådan her. Nej, hvor meget skal vi bruge det? Vi skal bruge 3. Jamen, vi har jo 3.
Nå. Så er der måske tre i hver, så vi skal lige have noget mere træ. Det var godt nok meget træ i en sætning. Nå, sådan der, og sådan her, og så kan vi gå herind og lave det, som vi rent faktisk vil have. Nu skal jeg lade være med at lave alt for meget af det her. Lad os se her, hvor meget skal vi smide i af hver ting? Nej, vent, det skal måske være ud af sten. Kan det passe? Jeg tror måske, at vi skal lave, når det er tof, så skal vi måske have det ud af sten. Eller hvordan er det præcis, man gør det? Det finder jeg lige ud af. Vent, jeg kan godt lave det. Okay, nå, men det er bare med træ. Så laver vi sådan en, og så laver vi, hvad skal vi mere lave? Vi skal have, hov, ikke sådan, væk med den. Så skal vi have en tof tool. Sådan, perfekt. Det var egentlig bare det, vi skulle lave. Okay, easy. Lad os lige tage den der ud igen. Og så skal vi lige finde ud af præcis, hvordan vi gør det her. Vi skal smide det her ned i, nå ja, så skal vi bare herop. Vent, har vi mere guld? Jeg ved ikke, om vi skal bruge mere guld. Lad os lige tage lidt mere guld her. Bare lige at tage med. 16, jeg ved ikke, det er nok lidt for meget. Men altså, det er altid godt at have. Så, åh, oh, den skal vi. Nå nej, der, har vi obsidian herinde nu? Ja, den er der nu. Boom. Okay, nå, men så, så gør den færdig. Det er jo perfekt. Den skal vi nemlig bruge, den her. Og den, jeg kan se, den koster ret meget. Og vi har rimelig mange forskellige ting på os. Det smider jeg altså lige hurtigt herind. Vi skal slet ikke bruge alt det her. Toolrod cast, binding cast. Ja, ja, væk med det. Okay, er den her færdig? Okay, det tager lidt tid. Det tager en lille smule tid, men det er også helt okay. Dem her skal vi have, og den der skal vi... Nej, nej, ikke dem her. Dem skal vi ikke bruge mere. Slet ikke dem mere. Eller hvad? Vent. Nå, nej, det er dem her, vi skal bruge. Dem her, dem smider vi ned i... Er den her snart færdig, eller hvad? Gold. Lad os bare lige smide det her guld i. Og så kan vi tage den der ud, og den der ud. Vi har den nu. Okay, et step tættere på det, vi rent faktisk vil lave nu. Vi mangler kun de her to nu. Okay, det giver mening nu. Så tager vi guldet her. Der, jeg ved ikke helt om det er nok. Lad os prøve at se. Lad os prøve at se om det er nok guld. Nej, vi brugte alt guldet der. Er den færdig? Ja, den blev færdig. Og så mangler vi bare lige. Vent. Åh, der kom meget guld der. Der kom mega meget guld. Fedt. Den er færdig. Og så mangler vi kun den her nu. Ikke bøffen. Sådan der. Godt. Så bliver vi simpelthen færdige med det her tool. Endelig, mand. Jeg venter bare spændt på den her lumberjack her. Okay, så nu tager vi obsidian. Der har vi noget obsidian her, som vi ikke har smidt ind endnu egentlig. Lad os lige se. Jeg har stadigvæk 4 obsidian her. Lad os lige smide det på der. Sådan der. Og okay. Åh, den er færdig lige om lidt legit. Det bliver sindssygt det her. Jeg håber det virker. Jeg håber virkelig at det her det virker. Okay, der. Og så mangler vi kun hvor er den henne? Hvor er den henne? Jeg kan ikke finde den. Vent. Vi har lige lavet. Hvad har vi lavet? Vi har lavet tof. Ja, okay. Så mangler vi kun den her. Der og der. Sådan der. Godt nok. Det bliver godt det her. Vi mangler kun den her nu, og den er færdig lige om lidt. Og så kan vi simpelthen gå ned og crafte vores lumber axe. Og jeg håber den er god. Vi kan nok også enchant den og alt muligt. Jeg glæder mig virkelig til at teste den ud. Det bliver sindssygt det her. Der, done. Okay. Og den ryger derop. Og så skal vi simpelthen ned og crafte den nu. Det er det her moment, som vi alle sammen har ventet på, drenge og piger. Det er simpelthen nu, at det sker. Om det virker det her. Hvor er den henne? Jeg kan ikke finde den. Der, lumber axe. Der, og der, og der, og der. Vi har en lumber axe. Okay. Okay, nu skal vi simpelthen op og teste den på de her træer her. Jeg håber den er god. Det håber jeg virkelig. Okay, vi har et helt træ her. Yes. Ja tak. Den virker. Drenge og piger, den bliver brugt hurtigt. What? Åh, hvorfor bliver den brugt så hurtigt? Wait, what? Okay, det er måske også fordi den fælder et helt træ, ikke? Det giver måske god mening. Kan man repair den på nogen måde? Måske skal vi enchant den. Vent lige lidt. Det er jo sindssygt meget den bruger det her. XP, den har bare ikke særlig meget durability. Den har virkelig ikke særlig meget durability. Den har 200. Okay, det er ikke særlig meget. Det kunne være vi skulle lave den ud af noget andet end obsidian en anden gang. Lad os lige prøve at se om vi kan enchant den på en eller anden måde. Vi har jo vores enchantment table hernede. Har alle taget dem her? Nej, der er stadig nogen, der mangler at tage dem. Okay, nu løber jeg lige ned og tester, fordi det kan godt være, at vi skulle lave den ud af noget andet end obsidian. Men det kan jeg selvfølgelig altid rode med. Nu har jeg endelig fundet ud af, hvordan man gør det her. Hey, vent, jeg tror ikke, jeg kunne. Nej, det kan jeg ikke. Man kan ikke enchant den. Nå, jamen, altså, så må vi jo bare lave den ud af noget andet end obsidian. Men altså, det vigtigste, det er jo, at den virker. Og det gør den. Altså, det er mega godt, det her. Det er sindssygt godt. Men den virker da. Det er da cool. Oh, vent, den kan fælde 2 træer ad gang. Vent. Oh! Det vælter bare alle sammen ned. Okay, jeg skal også lige falde den her. Væk med den her også. Vent, det kan den ikke. Åh, oh, broken. Vent, så kan man jo løbe ned og repair den dernede. Kan man ikke det? Så skal vi bare ned og repair den hele tiden måske. Det er måske sådan, man gør. Lad os lige prøve at se. Part. Nej, det er ikke den. Det var inde i... er det den her? Ja, repair. Okay, så hvis jeg smider den ind, så skal jeg nok smide obsidian ind. Skal jeg ikke det? For repair. Nej, det er nok ikke ind i den her. Det er nok ind i den her. Repair. Og hvis jeg så smider den der ind,
Debility, attack. Okay, hvad hvis jeg smider, lad os sige, en diamond dine eller sådan noget? Jeg aner ikke, om det har noget at sige. Lad os bare lige prøve, ikke? Lad os se. Gør det noget? Wow. Durability. Åh, den er for meget. Wait, what? Men den er stadig broken. Jo, den er stadig broken. Hvordan repairer jeg den? Skal jeg så smide obsidian derinde, eller hvad? Jeg prøver lige at skaffe noget mere obsidian. Jeg ved ikke, om det har noget at sige. Nu har jeg skaffet noget mere obsidian, og jeg prøver at smide den her ind allerførst, og så smider jeg det her ind. Ja, så er den ikke. Så er den ikke broken mere. Okay, så det er bare en obsidian, og så er den ikke broken mere. Og nu har jeg jo smidt diamond på, så jeg ved ikke, om den er bedre af den årsag. Lad os lige prøve at teste den, men den kan nok holde til lidt mere. Så lad os prøve at smadre hele det her træ. Bam! Vent. Ej, den er stadigvæk, den holder stadig fast. Nej, er det fordi, den holder fast i min vindmølle? Ej, det er nok derfor. Ja, 100% er derfor. Så jeg kan ikke bare, ellers så virker den ikke mere. Okay, den virker stadigvæk. Wow. Okay, tænk engang. Og den, den får også XP og alt muligt. Wow, okay, lad os bruge den her fremover. Det er 100% det bedste. Prøv lige at se. Jeg kan bare mine sindssygt meget. Den der, det skal jeg ikke tage. Men jeg skal herover. Og hold da op, vi får meget træ ud af det her. Det er jo sindssygt. Den er virkelig god til at fælde træer med. Jeg er mega glad for, at jeg endelig fik craftet sådan en her. Hold da helt op. Så skal vi bare i gang med at fælde alle de her træer her. Hvorfor fælder den ikke den nederste? Men den, okay, det giver bare ikke nogen mening jo. Nå, det er fordi den holder fast derop. Stadigvæk tror jeg. Bam. Ja, det var mig. Det kan vi selvfølgelig altid tage. Men altså, den virker i hvert fald, og det er det vigtigste. Så jeg skal i hvert fald bare i gang med at have fældet en masse træer herinde. Altså, heldigvis tager det ikke 54 timer nu at gøre det på den her måde her. Så det er mega, mega fedt, at vi endelig har fundet ud af, hvordan man bruger Tinker's Construct. Men i hvert fald så håber jeg som altid, at I har nydt den her video her. Hvis I har, smid gerne kæmpe like på den her video her. Det kunne være super fedt. Og hvis I er nye, så skal I ned og abonnere i hvert fald. Det vil også være mega nice at have med. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i næste video eller på næste livestream. Husk at tjekke den nye et uge merch ud. Der er link i beskrivelsen. Klæder for mig selv. Ja, ha' det super godt, til vi ses igen. Hej hej!